Okay, den her havde jeg virkelig ikke set komme nogensinde, men er I klar til det? Dagens nål går i dag til hans kongelige højhed Henrik. Den havde I ikke set komme, og det havde jeg eddermame heller ikke, men det er simpelthen lykkedes at give Henrik dagens nål. Og der er en grund til det. Tjek her. Hans kongelige højhed Henrik, han har været i studiet med drengene fra bandet Michael Learns to Rock. Og det har han af en god grund, fordi de har nemlig lavet et nummer, der hedder Echo. Og det her nummer Echo, det er ikke bare hvilket som helst nummer. Det er en gave til kongen af Thailand. Det er faktisk en venskabsgave. Jeg er ikke så sikker på, at vi er så gode venner med Thailand, efter de har hørt nummeret. Nu ved jeg ikke. Jeg har ikke selv hørt nummeret endnu. Jeg skal meget gerne høre det. Men hans kongelige højhed Henrik, Michael Learns to Rock. Ja, dagens nål.